I dag skal det handle om en af julens nødder. Den vi kalder valnød. Gammel kending. Og den har faktisk været i Danmark i mange år. Selve navnet valnød kommer af det afledt af noget, der hedder velsk eller valsk, og det hentyder til, at den kommer sydfra. Så det er altså ikke vores hjemlige nordlige, som jo hedder hasselnød. Det her, det er valnøden, kommer sydfra, men har været i Danmark i mange år. De første, man kan sige, vidnesbyrd om, at vi har valnød i Danmark, det er helt tilbage i 1200-tallet, hvor man har fundet en huggespån, som man har bestemt til at være valnødetræ. Og så var det helt almindeligt i 1500-tallet, før reformationen, at man satte valnødetræer omkring klostrene. Og den har så bredt sig, og med klimaændringerne, der er den jo efterhånden kommet et langt op i Jylland. Og det er jo sådan en rigtig god nød, man kan spise her til jul. Men mens den hænger på træet og er grøn, så kan man jo skære den i stykker og komme på brændevin. Det bliver helt sort, og det ligner virkelig ikke noget, man kan drikke. Men står det længe nok, og det bliver fortyndet nok, og det trækker nok, så er det her en af de allerbedste bjæsk, jeg kan få. Og så er der lige den detalje, at når man har med valnød at gøre, så er saften, det farver simpelthen. Man bliver helt sort på fingrene af lilla, og jeg har prøvet at dreje i det som drejetræ. Det var meget, meget flot drejetræ. Og drejebænken bliver helt sort på vangerne. Så det er altså noget, der virkelig farver. Udover at bruge dem til brændevin, de her grønne nødder, og bruge det til drejetræ, som er rigtig, rigtig flot, så er selve vedet her, det er især brugt til geværkolber. Det er det rigtig fint til. Og jo mere årede geværkolberne er, jo dyrere er de. Og det er altså flere hundrede år gammel valnød, man bruger til det. Og så linealer har man brugt det til også. Så det er et meget fint træ, man har brugt til mange forskellige ting. Men det vi kender det bedst for, det er selvfølgelig vores julenød, vores gode valnød.